Jeg hedder Jens Otto Serf, og jeg er 49. Og ja, som det blev sagt, så har jeg spillet i Norge min ungdomstid, men da det holdt derude, der ikke var nok, så flyttede til Hilderslev, og der har jeg været siden. Jeg har selvfølgelig været med i mange ting som i bestyrelsen, og jeg træner i snart 25 år, tror jeg. Jeg har haft 2-3 hold hver år måske, så jo, det er nok. Noget med det, jeg gør. Ja. Jamen, det er jo en dejlig skulderklappe på nu her. Det giver en ekstra motivation til at fortsætte lidt nu. Jeg havde regnet med, jeg fik at vide, at jeg skulle møde hernede, så et eller andet skulle jeg nok gøre hernede, det vidste jeg. Men hvad det var, det vidste jeg ikke. Så er du... Jeg er meget glad for.